aften og velkommen til TV-avisen. I aften vil vi tale om flygtninge. Vi har kontaktet den internationale sekretær for SF Ungdom, Sebastian Lucas Byg. Hallo, det er Sebastian. Ja, goddag. Hvordan tror du, det bedst kan betale sig at bearbejde krisen og de mange flygtninge, sådan både i Danmark og også der, hvor problemet er? Jeg tror, det er vigtigt, at man i Danmark tager et antal flygtninge, som det skal ikke være for lavt, fordi vi skal jo hjælpe, når der er udfordringer i verden. Men vi skal heller ikke tage så mange, at vi ikke kan nå at integrere dem, fordi jeg synes, det der er det vigtigste med flygtninge, når de kommer til Danmark, det er, at de skal være en del af samfundet, ligesom alle os andre. Og de skal have et arbejde, og de skal kunne få et sted at bo. Så hvis vi holder det på et antal flygtninge, hvor vi ligesom har mulighed for at give dem den bedst mulige tilværelse i Danmark, så tror jeg, at vi løser situationen bedst på den måde i Danmark. Og i forhold til at løse situationen altså på et mere globalt og ude i verdensplan, så tror jeg, at det handler først og fremmest jo selvfølgelig om at få fred i Syrien, og indtil der kommer det, så handler det om, at vi, altså fordi det har jeg ikke lige nogen løsning på, det ved jeg ikke, det kan være i. Der er nogle andre, der har det. Det er en rimelig svær og kompliceret krig. Men altså indtil at der kommer fred, så handler det om at målrette altså udviklingshjælpen, ikke? I ved den der bistand, udviklingsbistand, ja. som regeringen lige har skåret på. Ja. Altså at målrette de områder, altså det man kalder nærområderne, hvor der er mange flygtningelejre. Mm-hmm. Og derfor er det jo helt vildt, at den danske regering skærer på de penge, der ligesom skal sørge for, at flygtninge i nærområder, de har ordentlige vilkår at leve under, ikke? Ja. Fordi at jo fattigere man gør folk i nærområderne, jo mere krig og jo mere utryghed kommer der. Så det er meget vigtigt at have udviklingshjælpen med i at løse det på global plan. Jeg vil gerne høre, hvad din holdning er til grænsekontrol, som den nye regering snakker meget om. Jeg synes, det er meget ærgerligt, at vi har grænsekontrol. Først og fremmest jo fordi, at det, der er rigtig, rigtig fedt ved EU og Europa, men især forholdet mellem Danmark og Sverige, det er jo, at vi i så høj grad har ligesom kunne besøge hinanden, og vi har kunne arbejde hos hinanden og uddanne os hos hinanden. Så det er jo en virkelig stor frihed, vi har mistet i Europa, at vi ikke kan gøre det uden at skulle igennem en grænsekontrol, der ofte betyder kø eller ventetid. Så jeg synes, det er rigtig ærgerligt. Og det, der sker, når Sverige lukker grænsen, så betyder det, at flygtningene ikke kan komme fra Danmark til Sverige. Og det betyder, at der kommer til at være endnu flere flygtninge i Danmark, fordi de ikke kan komme videre, ikke? Ja. Før der lod man dem jo bare rejse igennem Danmark og så ind i Sverige. Det kan man ikke mere. Nu bliver de i Danmark. Og derfor så indfører Danmark jo så grænsekontrol til Tyskland. Så flygtningene bliver i Tyskland, og så indfører Tyskland grænsekontrol til Østrig. Og du ved, sådan bliver det ved hele vejen ned igennem Europa, fra nord til syd, at det er sådan en kædereaktion, når nogen lukker grænsen. Og det er jo ærgerligt, fordi at man i Europa bør holde sammen om den udfordring, man har, i stedet for ligesom at sende aben videre. Altså, du smider egentlig bare problemet videre til det næste land. Så det er jeg meget ked af, at man gør. Og tak til Sebastian Lucas Byg. Vi har haft en reporter ude på Netværkshuset i Gentofte.
Netværkshuset er et opholdssted, hvor flygtninge, der har fået asyl, kan opholde sig i løbet af dagen. Og her ses de 2 interviews. Jeg er kurder fra Syrien. Og hvorfor flygtede du? Jeg flyttede, fordi mit land bliver krig, og det er svært at leve i Syrien. Hvornår kom du hertil? Vi tjekker 2 år siden. 2 år siden? Ja. Okay. Har du familie sådan her, eller? Det har jeg ikke her. Din familie er i Syrien? Mine forældre og mine nogle søskende i Syrien. Og mine nogle søskende var i Kurdistan, Irak, og nogle i Schweiz, og nogle i Tyskland. Okay. Hvordan har du det med det? Det er svært. Det er svært? Ja. Har du kontakt med dem? Ja, det har jeg endnu. Det er godt. Og hvordan forløber din dag? Hvad laver du? Det starten, det var så svært, fordi jeg kan ikke engelsk, og jeg kan ikke dansk. Og bagefter jeg kan have netværkshuset, jeg kommer i netværkshuset, og hver dag jeg prøver at lære dansk. Men nu, min hverdag, arbejde, sprogskole, netværkshuset. Okay. Og hvordan var dit liv, inden du flygtede, inden krig? Min liv i Syrien, det var dejligt. Jeg har arbejdet, og jeg venter på at arbejde som økonomi, fordi jeg er færdig med min økonomi. Og jeg arbejdede også som choma i Syrien, og det var dejligt. Så du havde et godt liv? Ja. Ja. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Eritrea. Hvor ligger det? Det ligger i Østafrika. Okay. Hvorfor flygtede du til Danmark? Det er meget svært i diktatorpræsident i Eritrea. Det er ikke demokrat, og det fordi vi er i national service so long time, og the administration is very bad, so you can't live, you can stay in. Og hvordan kom du hertil? Like, how did you get here? Det er meget svært. Jeg kommer først til Sudan. Efter jeg prøver at skal til Israel, men jeg prøver i prison in Egypt. Ja. Hvorfor? Fordi jeg går ind illegally to Egypt. Okay. Because we crossed the border without yeah, of course. law. So illegally they catch us and we are prisoned in. Hvor længe var du der så? Jeg var det 1 år og 2 måneder. Wow. I fængsel? Prison, ja. Ja. Okay. Hold da op. Ja. Efter jeg skal tilbage til Etiopien. Okay. Den jeg kommer efter det Sudan, Libya, Italien, Germany, efter det jeg kommer til Danmark. Okay. Hvor længe har du været her så? Jeg har været 1 år og 4 måneder. Okay. Hvordan går det her? Det går fint. Det går fint? Meget. Okay. Og har du familie? Jeg har ikke. Du har ikke? Ja. Okay. Og hvordan forløber din dag? Hvad laver du? Jeg går til dansk undervisning, og jeg er også i praktik i IKEA-projekt. Ja. Er det godt? Det er godt. Okay. Og hvordan var dit liv, inden du flygtede? Det er meget svært. Det var svært. Fordi de fattige og de thirsty. Og også de er meget træt. It's a matter of chance because very long way in the heart. But there is no choice in Eritrea. It's a hard life because in national service you can't stay for so many years without salary. You have no any vision. So you try. God helps. Yeah. That's very difficult. The sea also, the boats are very bad. The engine of the boats are not so much good. So it only helps us get it to us. Og tak til Shona til dit. Vi stiller videre til sporten.